Ja, i dag så er det jo ligesom din fødselsdag, og jeg skulle finde på et eller andet. Så nu har jeg lavet en film til dig. Og ja, den er fucking nice. Nyd den, bro. Tillykke med fødselsdagen! Woohoo! Okay, det var nice. Seriøst, hvad? AK, tillykke. Det er jo fedt. Ha' en god dag, ikke også? Og jeg håber, at der er lige så meget solskin, som der er på mig lige nu. Det fortæller du. Ses. Happy birthday, AK! Happy birthday, girl! Happy birthday, min 14. Vi glæder os til at skal fejre de blå mandag med dig her i forhånden. Ja, hun fylder faktisk 17. Okay. Hun ligner mig på 17. Tillykke, AK! Tillykke! Tillykke, AK! Tillykke, AK! Stort tillykke med fødselsdagen, AK. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag. Hej, AK. Mega stort tillykke med din 17 år. Jeg håber, du får en mega dejlig dag. Vi ses. Hej. Kæmpe tillykke med fødselsdagen. Hej, AK. Tillykke med fødselsdagen. I dag er det Anne-Katrines fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Tillykke med dagen. I dag er det Katrines fødselsdag. Hurra, hurra, vi ses i morgen, og så fejrer vi dig. Hej, hej. Tillykke. God dag. God dag. Hej, AK. Tillykke med fødselsdag. Jeg håber, du får en god dag. Og vi ses nok hen i skolen. Hej hej. Hej Anne-Katrine. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, AK. Hej AK, tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Katrine. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne være der. Men du må have en god dag. Hej AK, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har en fantastisk dag. I morgen selvfølgelig, eller det er jo så i dag. Jeg håber, vi kan blive med at træne, selvom du er blevet 17 år gammel, og at dine muskler lige er ved at blive rystende. Altså det kan jeg jo allerede se nu. Indtil jeg finder dig en lille bitte gave, så skylder jeg dig en tur i bilen, i den røde Aygo, som jeg ved, du elsker så evigt meget. Og så vil jeg lige slutte af med at sige, at du faktisk er min bedste veninde. Det er faktisk en stor noget, det ved du også godt, når det er mig, der siger det. Ikke også? Jo, vi ses, G. Jeg kunne selvfølgelig ikke lade være med at spørge Rasmus Moldbjerg, om han ikke ville være med i din video. Og han kunne selvfølgelig heller ikke lade være med at lave noget mega fedt. Så her kommer hans hilsen til dig. Anne-Katrine Kosberg har mor. Du har fødselsdag og fylder hele 17 år. Tiden flyver, og det er ikke til at forstå. Men der er stadig ting, du endnu ikke må. Du må ikke stemme til kommunalvalg. Du må ikke køre bil, for det ender galt. For til det skal du nemlig bruge kørekort. Og for øvrigt må du heller ikke få et bord. En flaske små blå er det stærkeste, du må få. Og hvis du vil ind i gaden, vil du bede dig om at gå. Du er 17 år. I en hård branche, med bare besøg om Little Kid. Der er nemlig ikke en aldersgrænse. Aha! Tillykke! Ja, det var så den film, og jeg håber virkelig, du nød den. Og til slut, så vil jeg egentlig bare ønske dig mega meget tillykke med fødselsdagen med de 17 år. Wow, wow, wow. Et år til du er 18, og til vi skal
i byen. Og så vil jeg egentlig bare sige, at jeg er super glad for at have lært dig at kende. Og at jeg er super heldig at have sådan en god veninde som dig. I love you, bitch.